empati og medfølelse, og i vores frygt for, at de nu ikke kunne klare det, så har man sagt, ah, men du kommer også fra socialklasse 5, og dine forældre er arbejdsløse, så, og måske anden etnisk baggrund, så vi har ikke de store forventninger til, at du kan en hel masse, så nu får du en meget nem opgave, og når den så er løst, så siger den, ej, hvor var det flot, selvom det faktisk ikke var nogen særlig præstation. Alle børn skal forlade skolen med den oplevelse, jeg dur. Et barn, der forlader skolen med oplevelsen af, jeg dur ikke, er fantastisk svært at løfte. Næste gang kommer de danske elever for alvor på prøve, når de skal løse den kinesiske afgangsprøve i matematik. De kinesiske matematikprøve, det er ikke lige mig. De er lidt for svære. Og så ser vi på, hvordan det står til med disciplinen i skolen. Det skal simpelthen til at lave om, drenge. Jeg vil ikke have det mere.